sammen, og velkommen til simpelthen første video med WhatCamp. Woo! Og det er mig, Alexander. Og jeg er en dreng, vil jeg så lige sige. Ja. Men i hvert fald skal vi spille den her. Den her server Mindwheel, som vi aldrig har prøvet før. Ja, det vil vi gerne. Deltage på server. Hej, abonner og like til den her kanal. Hvis det er en af de bedste kanaler i hele verden. Person. Oh my, okay, jeg gider ikke. Sådan alligevel. Det koster måske penge eller sådan. Nu skal jeg smide cookcraft. Lucky block, oh my god, lucky block, lucky block. Okay. Forresten, min lillebror og mig, vi kommer måske til at lave en server, men regner i hvert fald meget med. Er det nye og blå? Det er så vej. Jeg kan ikke tage det derovre. Wow. Skyblock. Det er også nyt. Og en. I was plus data was no a big yep fuck it it a hill so you to pull your hand. Jeg gider jeg ikke fortælle på, prøv at se det der. Hvad er det her, Holland?
dun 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 dun. Det er da meget spændende ud. Okay. Are you kidding me? Dun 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 dun. Respawner. Dun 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 dun. Yes, man. Du skal ikke derop. Det fortryder du så meget, og nu dør du. You dot! Yes! Hjælper aldrig med at bygge sig op. Vel? Nej, det gør det ikke. Det er bare så ret sjovt, det her. Nu går vi lige op her. Nu har det her noget jern. Au! Tror du sådan? Okay. Fair nok. Oh nej, oh nej, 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 det tror du om igen, ikke? Det er helt vildt sjovt, det her jo. Åh, ups. Det er sjovt. Han skyder bare pigen ud af munden på sig. Nu kan han få det betalt af os.
Og det er jer. Ja, der ser med. Der er så stærke. Ja. Så nu har vi også vagt herop. Kan vi blokke af, det kommer herfra. Er dårligt lige nu. Du er low, tror jeg. Yes, man. Gør lige heroppe igen. Jeg skal lige lave en pind. Hvor er det nu, man laver pind? Oh, yes! Vi vandt! Yay! Det er sjovt, det her. Vi tager lige et game mere. Det gør vi så meget. Som bane? Nej. Nej, det er fordi, man skal bruge. Ja, for. Men jeg starter med at og jeg hugger jern. Det var det vildeste før. Jeg skulle næsten tro, at de røde vandt. En. To. Tre. Fire. Jeg tror, det er et op med 21 jern, hvis man skal lave et helt sæt jernarmor. Og så lige to bliver for et svært. Svært. Nej, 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 nej. Nå, vi er rødt. Undskyld, undskyld, undskyld. Det var måske lidt mere. Au. Au, det gør så ondt. Ej. Ah,
Nej, alt fik sig der. Godt. Yes. Åh, du. Det gamle tid, det gamle dag. Det var en af de andre. Det er ret frygteligt lige måske skal vi samle en eller anden med 30 eller så. Tror jeg nok. Så er det lige over til crafting. Sådan der. Vi beholder lige de røde sko, så ser jeg lige på den. Nej, hvordan? Jo. Ej, nej, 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 nej. Det der, det går slet ikke. No. Hvor har den samme kappe som mig? Oh no.
Vi tabte. Så er vi på den her video, og det er simpelthen webcam. Yeah! Kan I se, hvordan jeg ser ud i virkeligheden? Og jeg ser sådan her ud. Kig på mig. Så, i hvert fald tak fordi I så med på den her video. Og vi ses egentlig bare for den her video. Og hej! Woo!